Hey John, savner jeg musik med dig, mand. Og god bedring. Hej John, rigtig god bedring. Hej John, jeg håber, at du havde en rigtig god turné. Og så håber jeg selvfølgelig også, at du får det bedre, og at du snart kommer hjem på hospitalet af, så du kan være på hoptrup igen. Men i hvert fald god bedring. Hej hej. Hej John. Jeg savner dig rigtig meget, og jeg håber, at du snart får det meget bedre. Hej John. God bedring. Hallo John. Det er virkelig noget lort, der er sket, hva'? Men nu kender vi dig jo allerede, John, så vi ved jo allerede, at du kommer til at være stærkt tilbage. Du kan jo ikke undvære musikken. Du kan heller ikke undvære Bønnes smooth bass. Men altså, ja, John, jeg vil egentlig bare sige, brug den her video her, prøv at sige mange tak for, tusind tak for alt det, vi har oplevet sammen. Turnéen og musicalen og bare alt det, vi har oplevet sammen, det har virkelig betydet meget, og jeg er virkelig glad for at kunne dele de her oplevelser med dig blandt andet, og alle vores andre musiklærer. Og så er jeg sikker på, at I nok skal få gjort noget godt ud over Grand Prix. Det skal nok blive godt, tror jeg på. Men ja, det var egentlig bare det, John. Men altså, vi ses jo måske nok snart, fordi det kan være, at jeg har nogle planer. Hvem ved? Hey ho, Kaptajn John. Ses. Hej John. Okay, jeg vil bare lige ønske dig rigtig god bedring, og jeg håber, at alt snart bliver super duper igen. Og du skal bare vide, at jeg og altså hele skolen og især musiklinjen, vi værdsatte dig virkelig, fordi at du var ligesom den person, der gjorde, at vi kunne komme ud og spille, og det var bare rigtig fedt. Hej John. Jeg ønsker dig en rigtig god bedring. Jeg savner verdens bedste kontaktgruppelærer, og jeg håber, at du er på top igen snart, så du kan lave noget awesome musik. Hej John. Vi vil bare ønske dig rigtig god bedring, og vi er rigtig kede af at høre, hvad der skete. Ja, Og vi savner dig rigtig meget. Håber du snart får det bedre. Og så ses vi jo nok snart på et eller andet tidspunkt. Og så får du en kæmpe kram og en masse kærlighed. Pas på dig selv. God bedring. Hej hej. Cause when you're worried, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry. Hej John, jeg vil ønske dig rigtig god bedring, og jeg håber, at du snart får det bedre, så du kan komme tilbage på hoptrup. Jeg savner dig rigtig meget, og vi ses forhåbentlig nok snart. Hey mand. God bedring. Ida og jeg vil gerne sige glædelig jul og god bedring til dig, John. Hej John. Jeg vil bare, ligesom alle de andre, sige rigtig god bedring, og jeg savner dig rigtig, rigtig, rigtig meget, og jeg savner at spille med dig hver tirsdag, så det er virkelig sådan højdepunkterne på min uge. Ja. Så vil jeg bare sådan sige tak for alt, hvad du har gjort sådan for mig, og få mig til at spille så meget. Så det er virkelig din skyld, at jeg er så glad for at spille. Jeg håber virkelig snart, du er klar igen. Du har også set, hvor god jeg er blevet. God bedring, John. Hej. Don't worry, be happy.